Har du sagt dansk kajakroning, har du uomtvisteligt også sagt René Holten Poulsen. For uden at have vundet et hav af medaljer til EM og VM, så har René været til OL hele 4 gange og vundet en olympisk sølvmedalje tilbage i 2008. Dertil har René sagt ja til at mødes med mig herude på Bagsværd Sø i dag, hvor vi skal prøve at se, om jeg kan ro kajak. Og så har han også sagt ja til at svare på et par spørgsmål, så jeg kan være bedst muligt forberedt til vinter-OL næste år. Velkommen til den her episode af Min Vej til OL. Værsgo. Stop! René Holten Poulsen, så står vi her med din kajak. Ja. Det er din. Det er min, den her. Vi har en par gej ved siden af. Da vi skrev tidligere, der skrev jeg padle. Siger man roer? Det tror jeg, padler? vi siger selv, at vi roer, men den ordbogs korrekte, det er padle. Eller pagaje. Det er fuld carbon. Ja. Den er tung, fordi at, jeg har noget tape på og sådan noget, men ellers så vejer den jo 700 gram eller sådan noget. Og hvad er tapen for? Det er fordi, at når du ror, skal du have et sted at holde. Ja. Der er nogle få mennesker, de kan godt ro bare med et lille bitte stykke tape, ikke? Ja. Når man trykker her, så kan man glide med hænderne. Det vil man helst gerne undgå. Ja. Så man ligger 700 watt eller sådan noget. Ja. Op mod 1000 watt i første tag. Så kan man godt, at man glider på hånden. Og så skal jeg kunne dreje hånden her, ikke? Ja. Fordi den er skivet. Hvis den ikke var skivet, så vil jeg ikke rigtig kunne ro. Nej. Det lærer man den første dag. Man lærer ro. Skidegodt. Man ryger i vandet, hvis man gør det forkert. Hvilket, uden at sige for mig, jeg nok kommer til senere. Men det kommer vi til. Du i den her, så det gør du helt sikkert. Det er jo nok mere på grund af den her, René. Ja. Hvad er det, vi ser her? Altså, jeg ved ikke, om man kan skridte den ud, eller om du kender den fulde længde. 5,10 meter. Skide lang jo, sagt lige ud, ikke? Hvad koster sådan en sag her? Lige omkring 30. Så er der nogle af dem, der er lavet i... Den her, det er sådan en, det hedder en SCS'er-modellen. Altså, og der er den lavet i carbon plus noget andet. Ja. Så kan du få nogen, hvor det er ren carbon, og der er ikke nogen farve inden overhovedet, hvor det bare er carbon og Total carbon. let vægt. Men det vejer det. De skal alle sammen veje 12 kilo, men den er meget stivere. Så den er fed. Også med den her... Ja, det er jo mit eget design. Er det det? Ja. Den pinke? Det er mit mønster, og jeg har faktisk haft den i nogle forskellige farver. Ja, jeg har roet kajak i 23 år. 24 år nu. 24 år. Ja. Og jeg har startet, der var i 12 år. Og flere medaljer, vi nævnte det lige i introen kort, end man jo overhovedet nærmest. Altså kan du selv top of mind huske, hvor mange medaljer du har vundet? 29 mesterskabsmedaljer og plus 3, 4, 35 World Cup medaljer. Og på den anden side 80 danske mesterskaber. Hvilken medalje betyder mest? Jeg tror, jeg har en præstation, som jeg synes er rigtig fed. Og så har jeg en konkurrence, hvor det hele gik op i en højere enhed. Og så er der den mest betydningsfulde for hele min karriere. Og vil sige, den mest betydningsfulde for min karriere overall, det er jo nok min OL-medalje, fordi den ligesom var startskuddet til, at jeg kunne skabe den karriere, jeg har haft. Ja. Få de sponsorer og få det PR, og ligesom få skudt gang i det her apparat, det har været. Og så den bedste performance, jeg har haft, altså det bedste løb, det var et World Cup i 2016, før OL, hvor jeg slog hele verdenseliten uden at rumme mig ud. Og det var fucking fedt. Og det største resultat, jeg har haft uden sammenligning, det var VM i 2015 i Milano, hvor jeg blev dobbelt verdensmester. Og 500 og 1000 meter. Ja, præcis, på 500.000. Og på det tidspunkt, og nok også en del ude i fremtiden, der var der jo ikke nogen, der var der kun, altså jeg blev den 6. i verden, der nogensinde har gjort det til et VM, og den 7. nogensinde på, hvis vi tæller OL med, ikke? Der var en, der gjorde det i 2000 i Sydney til OL. Og jeg er den eneste nogensinde, der har gjort det til EM og VM. Så i 13 der blev jeg dobbelt europamester på 500.000 til EM. Den her model her, det hedder en Mosquito. Den er lidt mere rettet ud, så den er faktisk lidt sværere at dreje. Til så er den lidt lettere ved at ro lige ud. Og så til sidst så har du så
drikkedungsholderen Ja. til de lange træningsture. Og han er bare altid i. Den var altid i. Du skal altid have væske i. Så din største medalje har du også vundet med sådan en drikkedungsholder derinde i, eller? Største konkurrence, jeg har vundet, det er, jeg har vundet VM 3 gange. Ikke? På det tidspunkt, der havde de ikke fundet på at sætte dem i endnu. Okay. Men så begyndte jeg at sætte dem i på et tidspunkt, og jeg tror faktisk, det var fordi, der var nogen, der var lidt træt af, at når vi ligger og træner, så triller de frem og tilbage, altså fra side til side. Så jeg tror faktisk, der var nogen, der bare tænkte, at nu vi sætter sådan en fra en cykel. Fordi som den sidder der tænker man, det er jo mega fedt, det giver jo mega god mening. Ja. Og så har du lidt ekstra vægt her. Var det for at komme på de 12 kilo, eller? Ja. Eller hvad er det her bag? Ja, præcis. Det skal veje 12. Mange andre, de har sådan en urholder, hvor der sidder to sugekopper på. Jeg kører bare med et stykke gaffatape, ikke? Og så kører man rundt der, bum. Ja, og så kan du se, hvilke det er også lidt, altså, ja, så kan jeg holde øje med mit træningsprogram, mine intervaller og sådan noget, ikke? Jamen 5 meter og 10 carbon her. Ja, præcis. Mega fedt. Jamen skal vi prøve at se det i action med på vand? Ja da. René, den her serie, den hedder Min Vej til OL, og den gør den, fordi at jeg er på nuværende tidspunkt på vej til OL, men det gør jeg også, fordi at jeg snakker med mange mennesker, som har været til OL, og på en eller anden måde har været igennem det samme, som jeg har nu. Noget af det, jeg har bidt mærke i ved dig, det er, at du tager til dit første OL i 2008 i Beijing. Du vinder en medalje, og du vinder en medalje i et land, som er en speciel størrelse, tror jeg, for rigtig mange danskere. Og dertil har du så det, man kalder OL-cirkuset. Kan du ikke prøve at sætte nogle ord på dit første OL tilbage i Beijing? Jamen, mit første OL... For det første, så havde vi jo hele optakten til bare, at året før, da vi skulle kvalificere til OL, der bliver vores landstræner fyret, jeg tror det er 8 uger før VM, så vi får lige pludselig en ny træner. Og mister så OL med ingenting. Altså sådan, alle bådene, der var ikke nogen danskere, der kvalificerede, og alle dem, der missede OL, det er jo, vi missede med, jeg tror det mindste, det var damekoton, de misser OL med 0,01 eller andet. Sådan. Ja, og det var super nederen, og så kommer året efter, så er der et EM i Milano. Til det EM i 2008, der kvalificerer vi 4 atleter til OL. Jeg kvalificerer ved at vinde EM i toerkajak sammen med min makker på det tidspunkt, Kim, og kommer til OL. Så René har jo lige vist, hvordan det egentlig er, det skal se ud, og nu skal sådan en helt grøn nybegynder som mig prøve at se, om jeg overhovedet Du har også fundet en rigtig god dag at gøre det på. Det blæser næsten, ikke? Jeg vender lige en gang. Og så gør jeg det, jeg hopper ned i vandet. Ja. Så jeg kan hjælpe dig med. Jamen, René giver mig en reel chance. Det er jo sådan set meget sympatisk. Jeg holder lige på den. Ja. Jeg ved ikke, om det er en reel chance, men det siger vi bare, det var. Så nu sætter du et ben ned i først. Det der ben ned i. Og så holder du fast i hånden op foran. Op foran. Ja. Helt op foran. Ja. Nej, i spidsen af cockpittet. Ja. Og så sætter du dig stille og roligt ned på numsen. Nu tager jeg dig stille og roligt ud, ikke også? Ja. Og så på et tidspunkt, så siger jeg, værsgo. Ja. Skal jeg spænde imod med fødderne, eller? Du skal lægge på gangen ned på vandet. Ja. Og så når jeg slipper, så tæller vi bare, ikke også? Ja. Er du klar? Ja. Værsgo. Stop! What? Hvordan falder du der? Det går stærkt, ikke? What the fuck? Den der skal jeg have slå mig om. Det der var skørt. Jeg sagde det til dig. Det er det samme hver gang folk prøver. De var sådan, nej, så svært kan det ikke være. Jo, det er det. Altså i de serier, vi har filmet indtil nu, der har vi haft et challenge-aspekt. Og det her, det er nok den sværeste challenge. Og det er altså rigtigt. Vi har ikke engang startet et ur, vi har ikke gjort noget, så vi skulle gøre noget. Det er en af ting, der er med kajak. Det er svært bare at sidde i båden jo. Inden EM, der kørte jeg med en konto, der hed, at jeg fik min Danmarksstøtte og min lærlingeløn. Ja. Så kom min konto op i 0, måske plus 500 kroner eller 1000 kroner eller sådan noget, ikke? Og så røg den ned i, inden måneden om, så var jeg nede i, jeg skulle bare ikke under, jeg havde en kredit på 10.000. Så jeg skulle bare ikke under minus 10.000. Og så kvalificerede vi os til OL, og så fik vi en ekstra bevilling. Jeg tror, jeg fik 20.000 ekstra eller sådan noget. Så kom jeg op i plus. Og så kom vi til OL, og altså hele cirkus omkring OL
der vil jeg egentlig sige, at der var det fedest i 2008, fordi der var ikke alt det her medieshow omkring det for mit vedkommende. Så på den måde, så jeg tror, vi havde 2-3 interviews op mod OL. Sammenlagt brugte vi måske en 2-3 eftermiddag, hvor at til sammenligning i 2016, så kunne jeg jo være til noget ugenligt fra starten af januar, hele vejen frem til OL. Hvilket er enormt drænende. Så får du på gang igen. Nu hjælper der lige lidt mere. Godt. Kig på spidsen. Sammen benene. Ja, det er lettere, hvis du samler benene. Ja. Det er i hvert fald, der er mening, man skal. Så træk vejret. Ned i maven. Prøv at forestille dig, at al din vægt ryger ned i bunden af båden. Ja. Det er crazy, det der. Men der var du... Det er ikke fordi, du holder meget længere, men det er meget mere roligt. Så der er rigtig meget af det her med at have fornemmelsen af, at man kommer ned i båden, har vægten helt ned i vandet. Så der er vandføling, men der er også noget af det her med rotation, der er også som en du snakkede lidt om tidligere. Ja, og så er der en kropsføling, ikke? I kajak har vi jo en bevægelse i benene, hvor vi cykler med benene. Og det er en del, det er jo bare op og ned i princippet. Og hoften den kører sådan her, ikke? Frem og tilbage. Men så har vi en bevægelse, der kører frem og tilbage, sådan her. Og så har vi en rotation, som kører både i hoften og i skulderen. Så den kører i hele kroppen, ikke? Og så har vi en sideværs og en op og ned. Ja. Så der er 3 forskellige, altså alle 3 akser er i gang, ikke? Jeg vil have elsket at bare tage fat i den her, og så bare køre modstålet af. Det kan jeg se jer derhjemme. Det kan jeg sgu ikke. Jeg kan ikke holde en meter her. Renés karriere har langt fra været en dans på roser. I min snak med René fortalte han nemlig, at han efter sin medalje i 2008, både til OL i London og OL i Rio, oplevede en form for mental udkørsel, selvom han faktisk sejlede ekstremt hurtigt i båden. Hertil blev han i 2022 trukket i sin støtte fra sit forbund og Team Danmark, hvilket betød, at han selv skulle betale for sin vej til OL i Paris i 2024. Det fik mig til at undre, hvorfor et menneske efter så mange udfordringer alligevel vælger at fortsætte og prøve at kvalificere sig til OL. Jeg har jo også undret mig, og kan stadig godt nogle gange undre mig over, hvad er det egentlig, der sker efter 2016, også i 16. Men hvad er det egentlig, der sker? Fordi jeg går jo fra at være alt dominerende, sådan, jeg tror jeg, i de der fra 2012 til 2000, og hvis vi tæller 13, 14, 15, 16, jeg tror jeg misser podiet. Ud af 50 gange, tror jeg, 48 eller 50 gange har jeg talt sammen, så tror jeg misser podiet 5 gange. Okay. Ikke selv også. Internationalt. Du var der. Internationalt. På 3 forskellige distancer. Så, og den ene af gangen, jeg misser podiet, det er i en toerkajak, hvor det er sådan her fra at tage en bronze, ikke? Ja. Så jeg var også sådan lidt, hvad er det? Fysiologisk kan jeg jo se på tallene, faktisk også i 21, der misser OL, kan jeg jo se på mine fysiologiske tal i alle test, at jeg er, altså jeg er ikke bare på niveau med, at jeg blev verdensmester. Jeg er faktisk, jeg tror, det var 3% bedre. Ja. Og ja, de roer stærkere, men de roer ikke stærkt nok til, at jeg ikke skal være med til OL, og de roer heller ikke stærkt nok til, at jeg ikke er på podiet. Agtigt. Ja. Så jeg havde også den der sådan lidt nysgerrighed på, hvad, og så var jeg også sådan, jeg vil gerne være sikker på, at jeg ikke stopper, fordi at hvis jeg skulle stoppe, så ville jeg ligesom gerne stoppe og have styr på mig selv og være glad for det. Ja. Og det i Paris, så der var jeg glad for at være til OL. Okay. Og det var afsluttet noget, du havde startet, og det var på dine præmisser? Ja, og så fik jeg ikke den der OL-guld, som jeg gerne ville have. Men jeg fik det mindste lov til at styre det og være glad for det. Det, der er naturligt at spørge en mand, der har brugt rigtig mange år på at ro kajak efter OL i Paris, det er, what's next? Hvad er det for en René, vi snakker med i dag? Hvad bruger du din tid på lige nu? Lige nu der er sådan 2 projekter. Jeg har, for mig selv, der har jeg Holten Performance, hvor jeg coacher og er også i gang med at tage en yderligere uddannelse i mental coaching. Ja, og så her på min båd derovre står der Be Better, så det er en app, hvor vi kombinerer det mentale og det fysiske. Der er nogle korte spørgeskemaer, man skal udfylde en gang om ugen. Og så er der alle de wearables, som folk har, tracker noget data.
så får du det lagt sammen, og så kommer den til at kunne forudsige og ud fra dit spørgeskema og fortælle dig, hvor du er, og ligesom sige, nu skal du holde en pause, eller nu kan du godt give en gas. René, tak fordi jeg fortæller en historie. Det aller sidste spørgsmål, Ja. det er, du må give mig et råd med i min bagage mod OL næste år, kvalifikationen og OL. Mm. Hvad skal det være? Du må gerne bruge 30 sekunder på at tænke på det. Et godt OL-råd. Et godt OL-råd. Jamen, jeg tror, det bedste råd, jeg kan give, er nyd det. Nyd det? Nyd det. Sådan. Og i den, hvis der følger en lille forklaring med til det, at for at du kan nyde det, så tror jeg på, at det vigtige er, at du anerkender, at OL er en større ting, end man tror. Ja. Specielt hvis man har kæmpet for det længe. Så det er vigtigt, at du i perioden fra nu og op til OL, at hver gang du tror, du kan gøre noget, så træk 20% fra. Fordi at OL er så stort, og det er noget, du har kæmpet for så længe, så glemmer man hurtigt sig selv i det. Og man glemmer hurtigt, så kan jeg godt lige gøre den der ting. Så man kan hurtigt få fyldt sin kalender med alt muligt. Og det er små ting, så skal du lige ud og prøve tøj, så skal du lige. Og de der ting, de griber hurtigt om sig. Så det vil være mit råd, det er at være opmærksom på det, så du kan nyde det. Mine damer og herrer, det var det, vi havde til dagens episode af Min Vej til OL med René Holten Poulsen. Jeg håber, I kunne lide at se med. Husk at like og subscribe og skrive en kommentar til, hvem I eventuelt gerne vil se i en fremtidig episode. Vi ses.